Jeg hedder Mette Foss, og jeg er netop indtrådt, vil jeg sige, den 1. august i Kolding Byråd, hvor jeg sidder for SF. Karina Lorentzen blev jo valgt til Folketinget, og hun og vi har sådan en regel eller en lov internt i SF, at vi må ikke sidde på to steder. Så derfor gav det plads til mig, fordi jeg var første suppleant. Derudover så er jeg uddannet pædagog og har arbejdet som pædagog i 22 år her i Kolding. Jeg har både været i fritidshjem, i børnehaver, og senest var jeg i integrerede institutioner, har siddet som souschef, afdelingsleder, men valgte til sidst at blive helt almindelig pædagog igen, fordi jeg simpelthen skulle ned og have fingrene ned i hverdagen. Så jeg endte på gulvet igen i en vuggestue, hvor jeg var i 3 år her til sidst, men hvor jeg så valgte i forbindelse med, at jeg kom ind i byrådet, at det kunne jeg ikke forene i hverdagen. Altså de der møder, de ligger, hvor ungerne er vågne. Ja. Så det kunne jeg simpelthen hverken byde børn eller voksne. Så jeg valgte at sige op, og er så dels byrådspolitiker, men så har jeg så valgt at blive løsvikar på en døgninstitution, hvor jeg render rundt. Når der lige er plads til det også. Og møder en helt anden gruppe, end jeg nogensinde har arbejdet med, fordi jeg har ikke arbejdet med børn og unge, der ikke bor sammen med deres mor og far. Jeg har arbejdet med udsatte børn, hvor der var alle mulige tiltag til, for at de kunne få det bedst mulige liv ud for de forudsætninger, de nu havde med sig. Men jeg har aldrig arbejdet med børn, der er fjernet fra deres hjem. Så det er anderledes. Det er spændende. Det giver mig også sådan en anledning til virkelig at få noget refleksion over min egen ageren ud i mødet med andre mennesker. Fordi man får en reaktion prompte. Der er ikke noget filter, når du møder børn i den her verden. Altså, de fortæller dig prompte, det her det vil jeg ikke være med til. Og det her kan de gøre på alle mulige måder, og nogle er ret uhensigtsmæssige. Og andre, det er sgu helt okay. Men det er jo der, opgaven ligger i, at sige, hvordan kan jeg være medskabende ud i, at du kan vokse op og få det godt. Jeg tror ikke, vi glemmer børnene. Jeg tror, alle, der får børn, er udgangspunkt i, at de gør det bedste, de kan. Ofte, eller ikke ofte, samtidig så er det bare ikke godt nok. Og det kan skyldes alt mulige ting, som de er vokset op med. Altså, hvis du ikke har fået noget med dig fra barndom, så kan du heller ikke give det videre selv. Så der knækker filmen ligesom, ikke? Så det er sådan en balancegang hele tiden. Altså, hvordan griber vi de her børn, som falder lidt igennem? Jamen, det handler om den der ideologi, vi tror på, at vi kan være medvirkende til at løfte en opgave. Barnet er absolut medspiller. Når vi snakker om inklusion, så snakker vi jo om, at vi skal være en del af et fællesskab. Det skal de her børn også, ud fra de forudsætninger, de har med sig. Men det bliver mig som voksne, der ligesom skal være med til at skabe nogle fora, der gør, at de kan være med. Nogle er lidt ude i den perifære, kreds, og skal tage tilløb for at komme ind, og andre, de springer bare ind og er en del af det. Altså alt efter, hvad de har med sig i rygsækken. Jeg tror jo på, at med de rette vilkår og med de rette tiltag, så kan vi løfte en opgave. Jeg tror egentlig, de fleste børn bare tager nu og her. Og umiddelbart, og det er her, det her udgangspunktet, altså hvis vi snakker, tit mødet med andre kulturer, hvor jeg kan høre, jeg mødte jo bare Abdullahi, altså det kan godt være, Abdullahi, han er mørk i huden, men det tænker jeg jo, for det er jo Abdullahi, altså, og det ser helt mærkeligt ud, hvis man begynder at snakke om noget andet, fordi for ham, der er det jo bare en god legekammerat, jeg har. Så det er de ydre ting, der gør, at børn begynder at tænke anderledes, altså. Det er der, vi som voksne har et kæmpe ansvar i at sige, at det er lige meget, om du er gul, grøn eller blå, så har du en plads i den her verden. Udgangspunktet er jo hele tiden det fælles træde. Fordi jeg tror et eller andet sted, der er noget, altså hvis du er barn, uanset om du hedder Abdullahi, eller du hedder Peter, eller du hedder, eller du kommer fra Rumænien, eller hvor du kommer fra, så er du barn. Og det er de samme drivkræfter, der driver en. Så det handler om at finde noget, vi kan være fælles om. Så vi får den her fornemmelse for hinanden, men også hen ad vejen, så kan måske kan lære noget kultur. Altså sådan en ting som omkring, jeg har tit snakket i børnehave, med madpakken. Den går så fløjten nu, hvor man vælger at lave madordninger. Men den der madpakke, der var så vigtig, man kunne sætte sig ned og sige, og hvad har du så med i dag? Og jeg har oplevet det der bosniske barn, der havde flyt med, halvbagt flyt med, fra Aldi med noget pølse på,
Og han sad jo og sendte lange blik over til råbrødene. Men de andre synes det var fantastisk, at han må få franskbrød med i sin madpakke. Så det var den der med, så fik man sådan en snak, hvad er det, man har med? Og hvorfor har man noget med? Jeg kan huske, at jeg havde et tvillingepar, som hver dag kom med sådan en snackpose. På det tidspunkt, der måtte man gerne have sødesager med i Kolding Kommune institutioner. Så deres mad, den der snackpose, den bestod af en croissant, chokoladecroissant. Den bestod af en kindersnitte, den bestod af en danone-yoghurt og en riskiks, hedder det, ja. Og så var jeg ved faren og sige, det holder ikke helt i ernæringsmæssigt, og det giver et sukkerkick lige nu og her, men altså på den lange bane og sådan noget ting. Og så kigger han på mig, så siger han, jamen det er en snack, siger han så. Når jeg henter mine børn klokken 2, så går vi hjem, og så får vi varm mad, og vi får kylling, og vi får ris, og vi får grøntsager, og vi får... Og, han, og hvor jeg tænkte, ja, så skal vi ikke stå med vores ideologi og fortælle, at ernæringsmæssigt, der er det vigtigt med rugbrød og så videre. Altså, man kan vokse op på alle mulige måder, og det skal der være plads til. Jeg synes jo, vi gør det rigtig godt ud at formidle en historie. Både en vores historie, men også Danmarks historie. Altså, vi kan tage vores museer. Jeg elsker Koldinghus. Altså, jeg synes, det er et fantastisk sted at komme hen. Der er til dels noget Koldinghistorie, men der er også noget international historie. Og hvad hedder det? Og bare ud fra børneperspektiv. Altså, jeg har jo slæbt unger med derop og fortalt dem den her brand på det her Koldinghus og sådan nogle ting. Og jeg har en lille sjov historie omkring den her knægt, jeg havde med fra vuggestuen af. Vi har snakket om, hvad skete der med Koldinghus? Hvordan havde det set ud? Hvorfor brændte det? Og sådan noget. Og det var som kørt ned på sådan en plan, hvor alle kan være med. Så Koldinghus brændte, fordi der kom en masse spaniere herop, og de frøs, så de tændte op i kaminen, og så gik det ud i de her kæmpe store globuliner, der hang ned langs med. Og så brændte Koldinghus, og dengang havde man brandbiler, så det var ned fra søen af, måtte tage den der spand vand, og det var ikke nok. Og så de der unger havde fået Spanien med ind under huden. Den vidste de godt, det var noget med Spanien at gøre. Og så tager vi op på Koldinghus, og så står den her kustode, eller hvad han nu er, og tager imod os. Og så siger han, jamen hvad skal I så her? Og så vender jeg mig mod en af ungerne, og så siger jeg til ham, hvad er det lige, vi skal? Koldinghus, siger han så. Ja, vi skal på Koldinghus. Hvad var det, der skete med Koldinghus? Og så ligger det så lige for, at han vil gerne til Spanien, noget med Spanien. Men han har simpelthen, han har i alt det der han bare glemte, hvad det hed. Så han siger, marcipanen kommer det bare fra. Det rimer da for Spanien, jeg kan godt se det godt. Så jeg kigger op på den her mand og siger, vi arbejder lige lidt videre med det, siger jeg så. Og så gik vi rundt og kiggede på de her brændte mure og så videre. Og får den historie med ud fra, hvor er man, når man ikke er fyldt 3 og skal opleve Koldinghus. Men også når jeg har haft børnehavebørn med, så kan vi udvide den og sige, hvor var vi så henne her, altså historiemæssigt, og hvad tror vi på, og så videre. Så de bliver fyldt op. Det handler, når vi går ned igennem Koldinggågader, altså så, eller går byen, altså, hvor der er så meget historie, fordi det er sådan den her gamle by, og fortælle, hvad var det lige, der var her? Hvad var det lige, der skete? Jeg synes jo, det er enormt spændende, at vi, at nu er det fjernet Klostergården. Nu skal til at rode dernede i den der jord der, og finde ud af, hvad var det lige, der skete her? Fordi der lå jo det her kloster. Hvad er det, vi kan lære der? Måske får vi endnu mere ny viden med os, vi ikke havde en idé om. Måske er der kommet nogen udefra, der har været der, ikke også? Altså, når du går i minibyen og får Løsbygade, så får du historien der, ikke? Altså, det er så vigtigt. Vores historie er så vigtig. Både for at forstå, hvad det er, vi er, men også for at kunne forholde sig til, hvad sker der ude i verden? Fordi hvis du ikke har den der fornemmelse for dig selv, så glider det bare ud i en strømmer derude af. Så det er vigtigt at have det der forhold til, det er det her, jeg kommer fra, det er det her, jeg består af, det er den her værdi, jeg er vokset op under. Og få den der, det der kendskab til sig selv. Jamen, de kropslige aktiviteter, jeg netop nu siger, at vi ser hinanden på en anden måde. Altså, man kan sige, det er, vi får da i hvert fald syns for sagen, når vi går rundt i badetøj, at vi er forskellige. Så den der accept af, at nogen er tykke, nogen er tynde, nogen har mangler nogle lemmer, nogen ser ud på en anden måde, tænker jeg er rigtig, rigtig givetig for at få en fornemmelse af, at vi er et fællesskab her. Og det er i hvert fald det fællesskab, som Slotsfaget er med til at skabe. De ligger nogle lokaliteter til det, og nogle gode lokaliteter til i forhold til de der
bassiner, de har, og hvad der ellers, de ellers byder ind med derinde. Jeg synes, der er ret meget idræt. Jeg synes, og fritidsklubber, der bygger på det. Altså, du kan ikke slå op på nogle sociale medier, uden at der bliver brandet et eller andet fodbold, håndbold, whatever. Jeg tænker, vi er meget synlige som en by, der bevæger sig. Det handler jo om, altså børn, de har et naturligt, et vej for at bevæge sig. Det kommer sgu. Altså, det er rigtigt nok, du siger, at de kan sidde og nuller med noget Lego eller Blombil, eller hvad fanden de nu har fundet. Men så lige pludselig så har de brug for at gøre et eller andet. Ikke? Så stiller de sig op og hopper lidt, og så sætter de sig ned igen. Altså, der er sådan en indre ting. Der er sådan nogen, der er oppe i det her gear hele tiden, der har brug for at bevæge sig hele tiden. Og der kan man sige, jamen, for at det et eller andet sted, derfor bliver et nej, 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 nu er vi indenfor, så går vi ud. Fordi så skaber vi et, så kommer vi ud i et rum, hvor det er okay at løbe rundt. Og det er min pædagogiske opgave, det bliver jo så, at jeg skal også sørge for, at det her barn, han kommer ned indimellem, og får sat sig ned ved det der Lego osv. Men det almindelige barn kan sagtens skifte imellem det her, og har en helt naturlig vej for det. Og det er jo en kropsforståelse at få med, når jeg bevæger mig, når jeg, at det kan det her, så jeg kan også presse den lidt mere, så kan jeg lidt mere. Men det handler jo lidt også om, at hvis vi ikke har motorikken på plads, så får vi faktisk svære med indlæring. Jeg kan huske, for mange, mange år siden, der var der en pædagog, der sagde til mig, at hvis du ikke har, eller grovmotorik, altså jeg forstod ikke, at vi skulle rette rundt og gå rundt til en bestemt rytme. Det var så en helt anden pædagogisk retning, jeg var inden for der på det tidspunkt. Men hun siger, at det er simpelthen grundstenene for, at de kan forstå matematik. Så derfor, at få det her, og det, jeg tænker, og det er det, vi andre siger, det er et læring, altså det er en læring. Det er forudsætning for læring, det er med motorikken. Altså de der børn, der ikke får den der udfordring fra de bliver født, altså, og ikke af nogen ond mening, men hvor forældrene siger, at det er bare fint, du er her. Altså så har vi jo nogle børn, der ikke får lært at bevæge sig, der ikke får prøvet verden af, og kan blive angste og indadvendte, og på alle mulige måder ikke se verden som en fantastisk sted at være. Altså. Så jeg synes, at det er fantastisk vigtigt, at vi får brugt den der krop i alle henseender. Altså. Men den der med at komme ind i gymnastiksalen, jeg har de der trælse minder fra folkeskolen. Jeg synes bare, det var træls. Altså, så spillede vi badminton, ikke også? Altså, jeg så jo bolden, når den var her, altså, fjerbolden, ikke? Altså, det gav mig ikke noget, altså, at stå og gøre de der ting der. Så jeg har altid tænkt, det der, det gider jeg ikke. Og som pædagog, så har vi jo fået de der gymnastiksale til lån til indimellem, hvor vi kunne tage nogle børn op. Og der har jeg stået og tænkt, hvad fanden skal jeg bruge det rum til? Men jeg går jo op, fordi det skal vi jo. Og sådan noget. Indtil der var en tidligere kollega, der siger til mig, Mette, hvorfor bruger du bare ikke din sang og musik? Og den der, du får, altså det her, det er jo fantastisk. Du har et helt gulv, siger hun så. Så fortæl dig din historie. Gør da det der. Når jeg da fik den vinkel, altså fik de briller på, så kunne jeg lige pludselig fortælle den her troldehistorie. Og lige pludselig skal vi ikke ligge side om side og sove som trolde, vel? Nej, nu kunne vi være spredt ud over hele gulvet, og der var plads til bevægelser og sådan noget. Så jo. Altså, det er jo forskellige måder at bruge sin krop på. Og ture gå ud over rampen. Altså, det er jo nemt at sætte sig i sofaen med benene op og at lave ingenting. Det har så også nogle konsekvenser uden sundhed. Altså, det ved vi jo godt. Det er der jo lavet alt muligt forskning på. Så du skal ud og bevæge dig. Altså, om det er en gåtur, eller en løbetur, eller det. Men der er også så dem netop teater. Altså, vi har jo duterteater, som jeg har været i nogle gange. Altså, selv når de står og snakker, så bevæger de sig jo. Altså, de står jo ikke, de bevæger sig fra A til B, ikke også hele tiden. Så de får jo gået rigtig, rigtig mange skridt under sådan en forestilling, udover hvis de danser og hvad de nu elsker. Ja, alle institutioner er jo koblet op på vi har været på NEM, og det har man både været i daginstitutionen, men også været i skoleregi. Så nu er der så kommet det nye koncept, Aula, som lige skal op og køre, tror jeg. Man siger, det er nemmere. Det kan vi jo kun tro på, så, når der er nogen, der siger det. Og det handler jo om, at man kan koble hele det her system op på, at når jeg skriver mit barn op, til daginstitution, så kan jeg allerede fra i det øjeblik, barnet har et CPR-nummer, så kan jeg plotte det ind på den og den institution, der passer ind i forhold til, hvor vi bor henne og skolevalg osv. Der sker så lige noget i forhold til den her ghettopark, at det er ikke lige de samme betingelser, de har. Det er jo så der, den er lidt skæv, men det er så sådan, det er en lovgivning, det er ikke noget med Kolding Kommune at gøre, altså det er en lovgivning, og så er det sådan der.
Men hvad hedder det? Der er jo selvfølgelig i forhold til hele den her datalov, der kom op, så var det jo den der med, hvor vi førhen har, når folk de afleverede deres små pruder om morgenen, det var sgu lidt svært, det kunne være mandag, men det kunne simpelthen også være fredag, jeg har bare ikke lyst til at sige farvel, og det var voldsomt, jamen så var det rigtig rart, at man lige kunne tage den der telefon, fordi det var få minutter, det handlede om, og lige tage det der billede, nu har vi faktisk et barn, der er i leg, og lige sende det til mor og far. Jeg kan godt skrive, men det virker bare bedre, når jeg kan se det, at der bliver sendt et billede, at Frederik har det godt igen. Altså, så hvad hedder det? Men det må man ikke mere. Fordi det er jo telefonen, det må man ikke. Man må ikke sende personlige oplysninger. Og et billede, det er også en personlig oplysning. Så hvis vi skulle gøre det, så skulle vi ind i hele det her system. Lukket system jo, som NEM og Aula er. Og så kan vi sende et billede den vej derhen. Men det kræver så, at forældrene de logger sig op på det. Det gør de, fordi de har sørget for at få appen på deres telefon. Fordi de er så meget på i forhold til deres børn. Så de ved jo alt, når de kommer og henter dem. Altså, hvad der er sket i dag. I stedet for, og den har jeg tit haft, den her diskussion med forældrene. Det er med, hvad med bare at spørge dit barn? Hvad har du lavet i dag? Og dit barn skal nok, jamen han siger ingenting. Ja, fordi det er lige nu. Altså, men i aften, jeg er sikker på, at det nok skal komme i løbet af dagen, han fortæller, hvad han har lavet. Det, der var vigtigt for ham. Så der er noget dialog, der er gået fløjten ved, at vi har så meget teknologi indover. Altså, jamen netop den der med, at alt bliver aftalt via en sms, eller via en Facebook-opdatering, eller et eller andet. Altså, der er ikke noget. Altså, jeg har dyb respekt for de der mennesker, der ikke er på Facebook. Jeg synes simpelthen fantastisk, at I kan gøre det. Men den der med, at så har jeg jo noget at fortælle, når jeg møder folk. Og de ved ikke noget om mig, så jeg kan jo fortælle, hvad det er, jeg har gået at lave. Og jeg ved heller ikke, hvad de har gået at lave, for det har jeg ikke set. Så kan jeg jo spørge dem. Så har vi dialogen. Altså, og man kan sige, at dialogen er så vigtig. Så jeg synes jo. Så det må gerne have sine begrænsninger, synes jeg. Det gør det også. Det gør det jo nemmere. Det gør det jo nemmere i mange henseender. Det gør det nemmere, hvis jeg skal til tandlæge, hvis jeg skal til læge, at jeg lige kan gå ind og booke en tid. Det gør nemmere, at jeg, ja, hvis vi nu snakker vi sundhed før, jeg har tilmeldt mig en fitnessklub, jeg vil gerne på den der, på det hold, at jeg kan logge ind og se, at der er ledige pladser på det hold. Altså, fordi det er det her, jeg gerne vil. Man kan sige, før i tiden, så gik man ned, er der plads? Nej, det er der ikke, så tager jeg det her i stedet for. Men det gør det nemmere i nogen henseender. Dialogen er, er det bedste redskab, jeg overhovedet har. Altså den der formidling. Det er det her, jeg gør, og synliggør, hvad det er, jeg gør. Altså, jeg bruger jo så også de sociale medier. Jeg bruger mails, jeg bruger alt det til at fortælle. Hvis jeg får en henvendelse fra en borger omkring nogle ting, så svarer jeg jo på den her mail. Og får svar ud for, hvad jeg kan, men hvad jeg også har tænkt mig at gøre. Og siger, at jeg holder dig sur. Eller sætter dem på som CC, så de får svaret direkte, når jeg får svar fra vedkommende, jeg har henvist til. Når jeg er på min politiker side på Facebook, jamen det er vigtigt for mig, når folk de skriver en bemærkning eller laver et opslag på min side, så er jeg nødt til at gå ind og svare for at vise, at jeg har set det. Jeg tager dig sgu alvorligt her. Men jeg vil da lige så gerne have, at de stopper mig nede på gågaden og siger, hallo, jeg er tosset over det her. Hvad har du tænkt dig at gøre? Og så kan jeg stå der i hele min personlighed med arme og ben, og der ryger ud til højre og venstre og fortælle, og agere og fortælle og sige, det er sådan her, jeg har tænkt mig, jeg vil gøre. Altså, vi oplever jo tilgang til pædagoguddannelsen, ikke også? De vil jo gerne være pædagoger. Det her, det handler lidt om de der vilkår, de så har arbejdet i bagefter. Så de vilkår, de skal jo højnes, altså, og det har vi heldigvis en stærk fagforening, der er medvirkende til, og der bliver lyttet til, at de bliver taget alvorligt. Altså, vi har da heldigvis også en regering nu, der tager det alvorligt. Så på alle mulige måder, så tænker jeg, altså, det skal sgu nok gå. Og jeg tænker, fagligheden er rigtig, rigtig vigtig her. Altså, fordi at det bliver mere og mere komplekst, vores arbejdsområde. Frustrationerne, når de her børn kommer med, opgaverne bliver bare større. Og der er det vigtigt, at du har noget viden med dig. Altså, den der, må man sige, førhen med børn, eller pædagoger, det er nogen, der passer børn. Nej, vi passer ikke børn, vi udvikler børn. Altså, vi er medudvikler. Sammen med forældre, sammen med gruppen, der er i, sammen med verden, sammen med byen. Alt er medspillere.
Men det kræver, at jeg skal vide, når jeg har et barn, der agerer sådan her, så kræver det, at jeg har noget viden i, hvordan skal jeg møde det her barn. For hvis jeg ikke har forståelse for hans udviklingspotentiale, eller hvor han er udviklingsmæssigt lige nu og her, så kommer jeg måske til at gøre noget forkert. Så jeg skal have noget forståelse for et barns udvikling og noget viden. Men jeg tror, det skrider lidt ud for siden, fordi der er nogle værdier, der er vigtigere end andre. Altså vi kan have de sociale værdier, vi kan have de erhvervsmæssige værdier. Og jeg kan da godt forstå, fordi jeg er da rørende enig om, vi er nødt til at have noget erhverv. Men jeg har det også sådan her, altså hvorfor skal, som en stiller spørgsmål til i et læsebrev, hvad skal vi i Kolding Kommune, hvis vores børn ikke har det godt? Altså vi må bare erkende, at folk vil gerne bo her. Men det betyder også, at deres børn skal have det godt. Så vi skal have nogle vilkår i daginstitutioner, vi skal have nogle gode vilkår i folkeskolerne. Og et liv for de her, et boområde, der hvor vi føler os tilpas, hvis vi ikke har det, ved du hvad, så kan jeg lige så godt bo i Odense og pendle frem og tilbage. Større afstand er Danmark heller ikke i. Altså, Nej, det var jeg faktisk ikke. Det var jeg faktisk ikke. Jeg har godt vidst, hvad jeg ville være med til. Men jeg var ikke den styrende. Men jeg kan nemt opfattes som den styrende kvæg, at hvis der ikke er nogen, der siger noget, så må jeg jo sige noget. Hvis der ikke er nogen, der tager teten på noget, så må jeg jo tage teten på noget, fordi noget skal vi gøre. Men jeg er lige så meget, som jeg gør det, lige så meget lydhør er jeg også for dem, der så siger, hvad var der en mulighed for, at vi kunne gøre det her? Så er det ikke sådan, jeg stiller mig op og siger, det er sådan her, det skal være. Altså kompromiserne, det er vigtigt for mig. Altså at kunne indgå de der kompromiser i alle mulige henseender. Det er vigtigt for mig. Jeg er den, der kan træde ind i en gruppe og sådan lige stå lidt, når hvad bliver der snakket om? Og så griber jeg jo den, og så er jeg jo med i den der snak. Men jeg er ikke hende, der sådan... Så tænker jeg, at nu går vi ned til åen. Nej, det gør vi ikke. Altså, nu står vi her og har det hyggeligt, så er det det, vi gør. Ikke også? Altså... Jeg tænker, jeg kaster jo nogle bolde op i luften indimellem, men så er det jo for at mærke efter, hvor har jeg folk henne. Og så kan jeg jo, så griber jeg den efter det. Eller ligesom kan jeg mærke, der sker noget her. Men sådan noget, så bliver det sådan, kunne vi? Det er ikke, vi skal. Jeg bliver vred. Altså det er jo ikke at have ondt i maven. Altså, fordi hvis jeg har ondt i maven, så er det sådan, shit, hvad skal jeg gøre? Altså, jeg bliver frustreret over, at der er nogle mennesker, der er nogle forhold, der er nogle, altså, nogle dyr, noget, et eller andet, så må vi sgu da gøre et eller andet, altså. Så hvad jeg ikke punger ud til, at velgørenhed, hist og pist og alle vejen, ikke? Fordi det er vigtigt. Altså, jeg er med, jeg skal være med til at gøre en forskel, altså. Og jeg kan måske ikke flytte de store bjerge, men jeg kan være medvirkende. Altså, jeg sidder jo som koordinator ved Dansk Flygtningehjælp, og det er jo så mit bud på at hjælpe til, at vi kan være med til at løfte nogen nede i en anden del af verden, til at de kan få nogle leveforhold, der er til at være i. Når jeg kigger ned i min indkøbskurv, så er der primært økologiske varer. Men når jeg så begynder at kigge på, at det kan godt være, at den her agurk, den er økologisk, men den kommer ned fra Spanien af, så er det, jeg skal begynde at tænke, hvad er så egentlig bedst her? Altså, alt det der, den der lastbil og det der fly, hvad det har udledt på vejen herop. Måske var det bedre, at jeg havde, bare købt en dansk agurk, der var produceret her, for så skulle den kun over for et eller andet drivhus over på Fynsland, og så kan jeg da skylde den, altså, så går den nok, ikke? Altså, vi har den omkring bananer. Jeg hørte et udtryk som om, jeg har krav på at få en banan hver dag. Nej, du har ikke krav på at få en banan hver dag, men du har mulighed for at få en banan hver dag. Hvor jeg siger, jamen, jeg kan også godt lide bananer. Hvis jeg køber bananer, så er det også de økologiske. Men og så bliver det og fair trade og det hele, og så bliver det en sådan en vurdering, hvad er det lige der er vigtigt for mig her? Er det den økologiske, eller faktisk jeg har været medvirkende til at støtte nogle folk der bor i Brasilien og plukker bananer, at de har nogle arbejdsforhold der er gode at arbejde under. Altså, og derfor så bliver det ligesom noget andet, fordi det er i hvert fald ikke atmosfæren jeg tænker på der, fordi der er altså fløjet en flyvemaskine over for Brasilien herover for at aflevere en banan til mig, som jeg så kan få på daglig basis. Så noget opvejer samtidig noget andet, selvom begge ting er vigtige.
Vi har jo en sociale medier, der altså, det er jo det, man ser. Man ser jo opslag i det, hvem der siger, jeg kunne godt tænke mig, hvem vil med. Og der er der, og som man kan sige, så ligger den jo lige for. Man kan sige, hvis vi ikke havde de sociale medier, så skulle vi ud på nogle andre måder. Men det var der, hvor vi i gamle dage havde opslagstavlerne i, hvad hedder det, i Brugsen. Og vi havde biblioteket, hvor man sagde, jeg kunne godt tænke mig at lave en filmklub eller en læseklub. Og så ring til, og så stod der det her telefonnummer, man så kunne ringe op til. Vi havde kontaktannoncerne i aviserne. Og det kunne være kontaktannoncer ud i både det at finde den eneste ene, men det kunne egentlig også godt være at finde en gruppe. Og jeg kan huske, jeg flyttede tilbage til Kolding, efter jeg havde læst i Esbjerg. Jeg flytter tilbage, og det jeg oplevede, alle dem, der, som jeg egentlig havde rendt rundt sammen med, de var jo flyttet til Odense og Aalborg og alverdens steder for at læse. Så her stod jeg. Jeg havde min familie, men jeg manglede faktisk de der venner. Så kunne det godt være, at de kom hjem hver anden weekend eller sådan noget, og det var rigtig fint, men jeg manglede faktisk nogen i hverdagen. Og så var der den her gut, der havde lavet den her kontaktannonce, hvor han egentlig bare, overskriften var venner søs. Og så tænkte jeg, den reflekterer jeg på. Og i nogle år, der var vi det, vi kaldte os tirsdagsklubben. Om tirsdagen, der mødtes vi, og vi kunne gå ned på den engelske og få en øl. Vi kunne også gå ud og spille noget pool. Vi kunne også bare sætte os hjemme og drikke noget kaffe sammen. Men den der med, vi vidste, der var et sted, vi kunne mødes. Og nogen kom til senere hen, og nogen faldt fra, og nogen fandt hinanden i gruppen. Og sådan, men det var lidt fedt at sidde der, og ikke have nogen fornemmelse for, hvem er det, jeg møder. Det er første gang, ikke? Altså, og nogen sagde jo mere end andre, men det var rigtig godt. Altså. Vi ved jo godt, at fællesskaber er godt. Vi ved jo godt, at det at være sammen om noget giver noget på for en selv, men også det brede perspektiv. Altså, så for mig, så ligger det lige for, selvfølgelig skal vi støtte. Det vi gør, det er jo så, at folk de må søge på lige fod. Og så må det være dem, der så sidder lige nu, der har vi blandt andet, der har vi foreningen paragraf 18, midlerne, de uddeles jo lige om lidt her, når vi lige ved, om der, hvad budgettet ender på. Ikke? Men det er jo foreninger her i Kolding, der har indgivet ansøgninger på lige fod. Og så er det jo så op til socialudvalget at vælge, hvem vil vi støtte, hvem vil vi ikke støtte. Men derudover så er det jo fonde, man kan søge og, så for at opretholde den her forening, altså. Jamen, altså, når den der trivsel et eller andet sted ikke er, ikke ligger ved en, når det ikke ligger lige for, så får vi det dårligt på alle mulige måder. Og når vi har det dårligt psykisk, kan det også gå ud over fysisk og omvendt. Så derfor er det da vigtigt, at vi sikrer, at folk har de muligheder, der skal til. Altså, SF har jo arbejdet længe for, at egentlig starte med SFU, med gratis psykologhjælp, til unge under 25. Vi ved, at unge har det svært i dag. Hele det her prestigesamfund, hvor de skal præstere, i stedet for at sige, jamen jeg er mig, og du er dig, og sker det, vi finder hinanden, så er det smukt, hvis ikke, så er der ikke så meget at gøre ved det. Men den der med, at jeg er sgu god nok som værende mig selv, det giver de her unge noget, et knæk. Og måske den der sparring, som vi andre fik før tiden, fordi vi var ikke hængt op på alle mulige sociale medier og alle verdens ting. Så vi mødtes jo face to face. Når jeg sad over for en kammerat eller veninde og sagde, det er fandme træls det her, så kunne hun give sit perspektiv ind i, hvor vi er henne her nu. I dag, der bruger folk ikke den der mulighed på samme måde. Altså. Så derfor så er det vigtigt, at vi får satset på den der trivsel. Og det kan foreningslivet være med på.